Skal vi ikke vende om? Nej! Nå, okay. Den her challenge må vi tage. Starter i Sindbjerg i Seis, og så er det ellers bare gennem Seis og Svejbæk ud til Ry over broen, og så går vi ud mod Himmelbjerg. Så lige til højre her, og så op til Himmelbjerget, og så ned til havnen dernede, tilbage igen til Himmelbjerget, og så ellers bare igennem skoven hele vejen ud til Slåensø. Så en tur rundt om Slåensø, og så ud til Virklund. Og når vi kommer ud til Virklund, så en tur rundt om Almindsø, og så gennem Silkeborg, og så tilbage til Seis igen. Og så regner vi med, at vi har gået 100.000 skridt.